Reglen for hans og sin, det handler om leddet peger tilbage på grundleddet eller ej. Og der skal vi så ind og kigge på de forskellige led i sætningen. Og der har vi det, der hedder nævnefald. Nævnefald, det er, når leddet det står som grundled i sætningen. Og hvis leddet ikke er grundled, så kan det så enten være genstandsfald, og det er for eksempel, når vi bruger hans, så står det i genstandsfald. Og det kan også være refleksiv, og det er så, når man bruger sin. Og så skal vi ind og kigge på nogle eksempler her. Her med genstandsfald. Her kan vi se skemaet over sætningen. Vi har en sætning her, og hernede har vi de forskellige led. Og grundledet, det er det, man kan se her med kryds. Så vi har et eksempel her, der lyder: har Henrik givet Simon hans taske? Og her er hans taske, det er genstandsfald. Og det betyder, at det ikke peger tilbage på grundledet. Så hans her, det er ikke Henrik. Det kunne godt være Simon, men det kan også være en helt tredje. Det eneste vi ved med sikkerhed, det er, at det ikke er Henriks taske, fordi der står hans. Når det så er refleksiv, her der kan vi se sætningseksempler, hvor man starter med grundledet. Og her har vi et eksempel, der hedder: Henrik har givet Simon sin taske. Her bruger vi sin, og det betyder, at det peger tilbage på Henrik. Det vil sige, at tasken det er Henriks taske. Og det er reglen for hans og sin.